så er jeg klar til at starte The West Highland Way for anden gang. Det er præcis 15 år siden, at jeg gik den sidst. Og jeg glæder mig i den gang til at komme i gang igen. Sidst der regnede det hele turen. Og i alle fald indtil nu, så tegner det til at blive en god dag. I dag der går turen stille og roligt ud af Mulgai, hvor jeg skal gå til Drimmen. En tur på omkring 20 km, tror jeg. I West Highland Way en tur på godt 150 km. Og jeg har valgt at gå den på 8 dage. Det er i den langsomme ende. De fleste går den måske på 6 eller 7 dage, men jeg har tænkt, at jeg tager det stille og roligt og bare nyder det. Jeg er så utrolig heldig med vejret. Det skulle være solskin hele dagen i dag. Til gengæld er der lovet regn hele dagen i morgen, men lad os håbe, at det bliver bedre til i morgen. Jeg starter her med at gå ud her igennem en park. Hvis ikke jeg husker meget galt fra sidst, så om en cirka halvt på dagen i dag, halvvejs igennem dagen i dag, så begynder der at komme lidt udsigter. Turen er yderst let markeret med skilte. Det er fantastisk at gå igennem parken her til morgen. Jeg hører fuglene kvider, og det er rimelig køligt. Jeg tror, det er omkring en 2-3 grader. Men det skulle blive op omkring 10 i løbet af dagen. Min chauffør i går, han fortalte, at der er 80.000 mennesker hver år, der går den her rute. Alle overnatningssteder er 100% booket indtil midt juli, og der er kun nogle få tilbage resten af året. Så jeg har en idé om, at jeg kommer til at møde rigtig mange mennesker. Nu begynder udsigten at åbne lidt op, og jeg kan se lidt af de spændende bjerge, jeg kommer til at vandre i her de kommende dage. Fantastisk. Virkelig skønt. Jeg har nu vandret omkring 8 km, og jeg må indrømme, at det har været en helt fantastisk dag indtil nu. Jeg huskede ellers første dag som værende lidt kedelig, men nu er det også 15 år siden, så jeg må huske fejl. Der begynder virkelig at være kønt her. Virkelig smukke udsigter. Der er relativt mange mennesker, men det er ikke noget, der siger det på nogen måder. Man kommer hurtigt lidt væk fra de andre, når man går. Så jeg har sat hastigheden en smule op i dag, fordi jeg vil meget gerne nå
og besøge, Glengoyne whiskydestilleri, som har åbent for nogle ture i løbet af dagen, men den sidste her om formiddagen er kl. 10:45. Den prøver jeg virkelig at nå, for der går næsten 2 timer til næste tur, og det synes jeg er lidt lang tid at vente. Så jeg har gået lidt hurtigt. Jeg tror, jeg når det, men vi må se. Se en udsigt. Virkelig skøn. Helt fantastisk udsigt. Det er simpelthen vidunderligt, det her. Der har været nogle skønne udsigter allerede, og jeg har hele tiden gået rundt og troet, at der ville gå et par dage, før det virkelig blev kønt. Så det har virkelig været en god bonus. Lige nu går jeg bare i sådan en lille grøn tunnel. Men tager jeg ikke meget fejl, så tror jeg, at Glengoyne destilleriet, det kommer en kilometer længere frem eller sådan noget. Så i givet fald bliver det tid til en lille pause. På en 1,5 time med lidt whiskysmagning, så er ikke dårligt med det. Jeg har skyndt mig lidt her til morgen for at komme og besøge Glengoyne whiskydestilleri. Det er den første whisky, som jeg sådan rigtig blev glad for, og begyndte en lille samling efterfølgende. Jeg har været her for 15 år siden til en rundtur, og jeg håber at gentage det nu. Der skulle være en rundvisning her om cirka 20 minutter, som jeg håber, der er plads på. Det var helt igennem en fantastisk besøg på Glengoyne. Jeg huskede ikke meget fra, da jeg var her for 15 år siden, men det var simpelthen fantastisk. Det er skønt at se de her små whiskyhuse, der stadig er familieejet efter så mange år. Det kan jeg godt lide. Og ikke de ejer de her store konglomerater, som næsten alle whiskydestillerier er i dag. Fantastisk at komme ind og besøge. Jeg føler mig lidt woozy. Fik 3 pæne store glas whisky og et par stykker chokolade. Det var en rigtig god oplevelse. Nu er du tilbage på turen igen. Så ned her og videre. Jeg tror jeg har omkring 8 km tilbage. Og klokken er kun 12. Og jeg kan ikke tjekke ind før klokken 4, så jeg har rigtig meget tid. Så gengæld begynder jeg også at blive lidt sulten. Specielt efter at jeg har drukket de her 4 whisky. Og jeg er ikke helt sikker på, at jeg går helt lige. Jeg tror inden for 1,5 kilometer, så skulle der komme en lille café, hvor jeg skal ind og have lidt at spise. Men absolut anbefalelsesværdig at besøge Glengoyne, når man er i området. Jeg håber lidt at kan besøge Ben Nevis senere. Det er jo lidt det med The West Highland Way. Man går ikke forbi mange destillerier. Der er kun de 2. Men sådan må det være. Jeg fik også købt lidt ekstra whisky. Nogle små flasker, så jeg kan hygge mig her de kommende aftener. Så fik jeg mig en lille gang chili con carne med lidt at drikke. Det tror jeg, det var på høje tid efter alt det whisky.
større grad at se nogle større bjerge herude ude foran. Det lyder godt for de kommende dage, når jeg kommer lidt tættere på bjergene. Men jeg skal nu ikke klage. Det har været en skøn dag i dag. Virkelig helt igennem fantastisk. Jeg har et stykke tid her gået langs vejen. Det er lidt hårdt for benene med det asfalt, men udsigten er der altså ikke noget at klage over. Simpelthen skønt her. Det har drøbet en lille smule, men ikke nok til at gade at tage regntøj eller få så vidt bare en jakke på. Jeg tror jeg har omkring 1,5 kilometer tilbage. Det har været en relativt hurtig dag i dag. Jeg tror ikke, jeg har gået mere end 3,5 timer, og turen er ellers estimeret til alt mellem 5 og 7 timer. Så jeg må have været lidt hurtigt. Men det har virkelig været skønt. Der er et eller andet ved at komme tilbage til Skotland. Det er virkelig et fantastisk land. Ja, der er skøn udsigt også her bagover. Har lagt de kønne bjerge der bag mig. Og har nu cirka 2 kilometer tilbage, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er muligt at se, men jeg tror, det er Loch Lomond, man kan se der. Skotlands næststørste sø, som jeg skal vandre langs de næste 2 dage. Måske endda faktisk mere end 2 dage, det kan jeg ikke huske. Kæft, der er smukt derude af. Det er simpelthen fantastisk. Jeg tror, man kan se Drimmen. Det er den by, jeg skal overnatte i nat. Den ligger ikke direkte på The West Highland Way, men jeg tror, der er en halv til 1 kilometer ekstra, man skal gå for at komme frem og tilbage. Begynder at regne en lille bit smule, men ikke et problem. Ikke nok til at tage regntøj eller en jakke på endnu. Skotlands ældste licensierede inn fra 1734 satte sig på at ske ind og spise der i aften. Og mit B&B er lige nabo.